Sådan. Så kan I smage dem. Eller smage det, hedder det. Please, kan vi komme ud? Yes, kan vi. Godt. Så prøver vi at tage op. Så kan jeg det? Kan jeg ikke. Så her er han. Nej! Jeg vil ikke hoppe ned. Helvet. Jeg håber, man kan komme hele vejen op her. Jeg mener, jeg har været derinde. Der er ikke noget. Oh. Måske har jeg ikke været her alligevel. Oh, det tror jeg altså, jeg har. Hvad med dig? Han får lov til at blive der. Så han er åbenbart nedenunder ham, vi skal have fat i. Tag ham nu! What? Det glitcher! Det glitchede! Det gider jeg ikke være med til, når det gør. Oh nej. De kan stadigvæk se mig. Men han var lige nedenunder os. Ham vi skulle have fat i, ham vi skulle dræbe. Det er utroligt, hvorfor det fejler sådan for mig. Det gør det hver gang jeg snakker. Sådan nogle missioner her. Så hvis jeg lige stopper med at snakke, så klarer jeg det hele. Der var en gøb ned i vandet. Så prøver vi det bare forfra. Det er lige meget. Fuldstændig aldeles lige meget. Kan du komme op? Tak. Tak. Op. Sådan. Perfekt. Du har det glitchet for. Kom nu. Det er utroligt, så lang tid det tager at slå ham ihjel. Det er ligesom om man ikke kunne se ham. Er der nogen herhenne? Yep. Det er der. Hvad fanden er det han laver? I am Spider-Man. Han glitcher åbenbart også. Åbenbart også. Kommer en mere der. Så en der henne. Han kommer bare hen om der. Dude, mangler du noget hjælp? Se ud som om du har nogle problemer med at styre dig selv. Lol. What the fuck. Lad du være! Det er slet ikke det, jeg ville! Hvem er det, jeg skal dræbe? Det er ham der. Yes! Det er ikke ham. This again, eh? Oh nej. Hvad skal der ske? Har han medhjælpere? Det har han. Ej. Det er lige meget. Vi klarer det her.
Kom nu. Jeg skal åbenbart skyde ham så. Var det ikke det? Wow! Dang, girl! Nej. Fuck. Jeg tror gerne, jeg vil leve lidt op igen, hvis jeg må det. Må jeg det? En ven. Åh! Væk! Sådan. Kom nu. Kom så, kom så. Yes. Haha. Det er bare én gang, han skal ramme os. Fuck! Har han også pistol nu? Det har han. Det er kraftedeme med pistolkrig, det her. Sådan. Åh! Væk! Væk, Steffen! Væk! Det var ikke meningen! Fuck. Okay, vi lever det med stadig. Skyder ham lige i fisen. Hvad er den her grønne prik? Nå, det er... Ej, fuck! Fuck! Ned! God dang it! Typisk Assassin's Creed. Jeg skyder ham i hovedet. Hvad skal det? Jeg tror ikke, jeg ramte ham. I hovedet. Oh! Fuck. Oh, shit! Sådan. Var det det her, jeg skulle? Kan jeg åbenbart ikke. How the fuck do we do this? Oh nej. Han mangler ikke særlig meget, så er han snart død. Kan man godt sige det? Han mangler ikke særlig meget, så er han snart død. Det lyder underligt i hvert fald. Sådan. Kom så. Har jeg ikke flere skud? Kan jeg ikke bruge de her kasser? Hvor var det? Okay, det kan jeg så ikke. Kasse? Nej. Så bliver jeg nødt til at bruge mit svær. Så. Nej! Kom nu, kom nu, kom nu, kom. Hvis han rammer mig en gang, og det gør han garanteret. Nej! Fuchs! Altså, jeg kan jo ikke gå hen til de der fucking våbenkasser, når det er, at... Der står jeg ikke, kan. Bliver anonym. What? Det kan være, jeg kan gå herop også. Så kan jeg gemme åbenbart. Hvor fuck er det her for en mission egentlig? Det er sgu da rimelig underligt. Er han i hælene på mig, ham der, der er... Ja, det er han. Da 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 da
Gå! Nej, jeg sidder fast igen! Fucking lorte glitches! Kom nu! Shit! Fuck! Støj nu med dig! Stadigvæk ikke en skud. Fuck nu. Lad os gerne klare det her. Gerne med ammunition, tak. Kommer han herned? Jeg tror ikke, han kan se mig. Jeg stod også, at jeg skulle være anonym. For at jeg kunne tage ammo, eller bruge de der ammo-kasser. Mit problem det er. Øj! Hvordan skal jeg blive anonym? Når de der de her lorte hoveder efter mig. Ej, gå nu væk. Så er vi bare op igen. Jeg kan ikke klare ham med mit svær. Jeg bliver nødt til at skyde ham. Så har jeg endelig fået fat i noget ammunition. Nej, nu skal jeg ikke dø. For helvede, mand. Steffen, nej. Nu har jeg endelig fået fat i noget ammunition. Eller motion. Ammunition hedder det. Ja, Steffen, det er rigtigt. Du har nemlig fået fat i noget ammunition. Det er rigtig godt. Så nu skal jeg... Nu kan jeg klare ham. Jeg er sikker på, at jeg kan. Jeg skal bare lige reload. Der har han. Jo. Godt. Så må jeg bare håbe, den kommer herned. Det gør han også. Åh, nej. Åh, oh, nej, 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 væk! Han var lige der. Fuck. Fuck, nu af. Fuck. Der var ikke råd til at ramme mig ved siden af. Åh, vi kan. Åh, nej! Nej, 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 nej! Der kommer mange lige pludselig. Nej, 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 nej. Gå, nej! Og jeg er snart død. Ned. Sådan. Godt. Han skal altså ikke have mange skud tilbage. Nej, nej, fuck. Fuck. Fuck this shit. Hvordan gør jeg det her bedst? Okay, jeg prøver lige op igen. Og så når jeg kommer op, så er der tre, der står og venter heroppe. Yep. Sådan der. Så tager vi ham. Sådan. Så kommer han der. Så igen. Sådan. Godt. Oh nej, oh nej, oh nej. Du skal ikke komme hen mod mig.
Sådan. Det er altså ikke meget, vi mangler. Sådan. Jeg tror bare, han skal have et, eller måske en, måske to skud tilbage. Ja, så skal du også lige huske at lade, ikke? Lille skat. Sådan. Woo! If you could speak, mate, it would gladden me to hear your side. Okay, cool story, bro. You humbled me once, and I took that hard lesson, and I bettered myself. Die, knowing that for all of our conflict, you helped make a soldier out of a scoundrel. Leave this life for a lasting peace. Down among the dead. Godt, vi gjorde det. Slip væk. Slip ud af området. Og skjul mig. Okay. Så prøver vi at springe ud her. Sådan. Kan jeg svømme den her vej egentlig? Eller hvad? Nej, det er deres skib, det her. Fuck. Nå, men jeg skulle svømme ud, eller slippe ud af området og skjule mig. Så det prøver jeg så lige at gøre. Så står der her, at det næste mål er, at jeg skal nå hen til snigemordernes afdeling. Så jeg prøver altså lige at løbe derhen, hvis jeg kan. Fuck. Fuck, jeg tror kun der var en. Det var altså ikke. Ja ja, så kender vi Steffen igen. Bare med at blive opdaget, lige med det samme, helst. Men vi er snart. Wow. Okay. Instant cutscene. Who are you chasing? That vial was labeled Torres, but held the blood of his second. Where's he gone? Left port this morning, heading west along the coast. The observatory. Will we follow? Send word to Atabai. We've cornered our man. Mission gennemført. 80%. Okay, det tog længere tid, end jeg havde regnet med det her beskæmmet blod. Men det må være fint nok. Det må være det. Skal vi se, hvad den næste mission den hedder. Så det var ikke den sidste mission, det her. Der er stadigvæk en mission tilbage. Eller to, eller tre, eller fire, eller fem, eller seks, eller syv. Jeg ved det ikke. Skal lige se, hvor vi skal hen. Skal herhen. Sikke en splint hedder den næste mission. Sikke en splint. Så der tager vi hen. What's this Torres doing looking for the observatory? When you're holding the treasure yourself? Torres doesn't know I have it. So why bring it to him and risk its capture? I'd like him to know I have it just before he dies.